Hvad? Må jeg filme? Hør, hvad der er dumt med dig? Hvad? Er du klar? Er det mig, der skal starte? Eller hvad? Det er mig, der starter også. Okay, du starter. Ja. Og så? Og så næste linje, det er din. Okay. Hør, det er så dumt det med dig. Hvad er det, der er dumt med mig? Du går rundt, sær og sur, som kan i fuld. Lille frøken himmelblå, sæt himmelhat på sol, og spring ud med blomster på. Skidden, blomster på min skæbbehat. Undskyld Alt for let. det er rene bryllerpjat. Skidden, Ej, det er meningen er spildervand. Det gør ikke så kønt. Du går lige, jeg ved ikke hvad, og det er sødt. lille frøken himmelblå, kig til den til løkken slå. Rakt ud, gør lige så. Skidden, kast på sproget, lærke sang, mens vi er så godt i gang. Hvad så? Der ved jeg det. Bare hør. Lille frøken himmelblå, når du føler hjertet slå, gør du straks et doktor på. Skidden, hvad skal han? Kurer dig. Og hvem er sådan en doktor? Nej. Kom til mig. Skidden, doktor, der giver råd mig til, hvem er sød og rar. Jeg skal gøre præcis. Recepten er klar. Sæt dit skæbbehat på sko. Lille frøken himmelblå, og spring ud med blomster på. Skidden, okay, han er her. Vil du få noget af den? Sæt dig blomster ind. Så får vi prøve med den. Så må vi skrive katten. Skin du den der.